smag. Nu til noget andet. Det næste stykke, de skal spille for jer, det hedder Frikvarter. Og der har de øvet sig på 2 ting. De har øvet sig på at spille staccato. Det er sådan et kort anslag på en tone. Og så har de øvet på noget, der hedder legato. Det er en glidende overgang. Så nu skal I prøve at lytte efter om den der kombination af et kort anslag og så en glidende overgang. Om den er lidt her. Det her nummer hedder Frikvarter. Når vi så har spillet den igennem, så må de vælge, hvad for en af linjerne de skal spille 2 gange, og det smelter sig sådan ind imellem hinanden, så det skulle blive smukt at høre på. Så her er det 2 stykker. Det sidste nummer, som vi alle sammen vil spille, det hedder Swing Block. Og vi har arbejdet med swing-rytmen. Og her til den her melodi, der vil Charlotte spille congas, og Belinda spille Rio. Og så lige skal trække Charlotte, det du trække congas lidt længere herude, altså vi alle sammen skal spille det. Sådan. 3 gange igen. Og til sidst den lange. Så. 1, 2, 3.
som har øvet på et stykke, der hedder Prælude. Og det kræver egentlig ikke så meget. Det hedder Prælude. Husk at komme på 4 slag. Det er også sådan, man optager. 1, 2, 3.